yourself? Yes, sit up. Så det starter på det 4, og vi har forladt vores lejr, kommet op over trægrænsen. Så er vi på vej op på en top. Morgen. Rappedalen. Pissekold nat. Det er minus 23 grader nu. Så er vi ved at tage sovepose. Hvad så, Johan? Tør du godt? Selvfølgelig gør det. Så. Så er det sovebruser og støvler, vi kan varme op. Og herinde har vi snehulen, hvor vi har sovet rimelig varmt i nat faktisk. 0 grader, da vi gik i seng. Minus 15 stykker udenfor. Det er meget ben. Og sådan her ser det ud. Inde i snehulen. Her har vi sovet.